French? Kiwi. Juice. And just juice. Juice. I mean, this is crazy, right? I don't have a Kiwi accent. Do I? When I hear health and wealth and welfare instead of health and wealth and welfare. I started my juice fast. I knew that my journey had begun. I knew why I needed to change. I didn't know how I could make that change. And then it happened. Vi har bygget den her 3D-printer, fordi at vi har indset, at hvis man skal til at 3D-printe fulde bygninger, så skal man vide rigtig, rigtig meget om det materiale, man 3D-printer med. Så derfor har vi bygget den her lidt mindre printer, men det er en printer, hvor vi kan teste rigtig mange materialer. Så vi kan f.eks. printe med gips, som det her, eller med alle mulige forskellige former for cement og beton, som vi skal have testet af. Og til det har vi forteknologi, som hjælper os med materialer og ved rigtig, rigtig meget om beton og hvordan det reagerer. Og vi har så stået for at bygge den her materialetest 3D-printer. Er det til at